Velkommen til en Tænkehatten video. I dag tager vi kig på 7 ting, du ikke vidste om Thomas Blachman. Lad os komme i gang. Thomas Blachmans stjernetegn passer perfekt. Han blev født den 2. april 1963, hvilket vil sige, at hans stjernetegn er Vædderen. Vædderen er meget kendt for at være meget direkte og pakker ikke tingene ind i vat. Hvilket er noget af det, som Thomas Blachman er allermest kendt for som X-Factor-dommer. Vædderen er et konkurrencemenneske og udstyret med en imponerende viljestyrke. Dog er vædderen også kendt for at være utålmodig. Det kan ske, at vædderen nemt kan komme til at træde folk over tæerne, da de har tendens til at være direkte og hudløst ærlige. Thomas Blachman er kendt for at være den dommer i X-Factor, man er allermest nervøs for at møde. Og tonedøve deltagere kan være helt sikker på, at Blachman er klar til at knuse deres drømme med sin ærlighed. Thomas Blachmans oldefar var faktisk en jødisk immigrant fra Rusland, som kom til Danmark tilbage i 1911 for at undslippe diskriminationen af jøder. Senere fik han hentet sin kone fra Rusland til Danmark, og her åbnede de skrædderi. Deres virksomhed og deres hårde arbejde sørgede for, at de fik råd til at flytte fra en jødisk ghetto til deres egen villa. Familien Blachman var faktisk også ramt af 2. verdenskrig i 1943, men havde succes som mange andre jøder i Danmark med at flygte til Sverige. Hey, hvis du kan lide, hvad du ser, så bliv en del af Hattebanden og klik på den subscribe-knap. Og smid os gerne synes godt om. Thomas Blachman er faktisk ordblind, men det er ikke noget, han egentlig er ked af. Faktisk er han utrolig glad for det, da det var med til, at han i en meget tidlig alder blev kastet ud i det kreative univers. Han mener ikke, at ordblindhed behøver at være en skavank, da mange ordblinde den dag i dag har klaret sig utrolig godt. Blachman kastes over musikken, og man ser også flere ordblinde med andre utrolig imponerende kreative færdigheder. Han mener faktisk, at ordblindheden var Guds gave, og han råder forældre med ordblinde børn til at finde ud af, hvad barnets styrker er. Så disse styrker kan opbygges og gøres endnu stærkere. Samtidig er det også vigtigt at finde ud af, om barnet fungerer i en normal klasse, eller om barnet har behov for at gå på ordblindens skole. Ordblindhed i Thomas Blachmans optik behøver ikke være et problem. Man skal bare vide, hvordan man håndterer det. Thomas Blachman tør springe ud i mange ting, og det gør han netop, fordi han ved, at det aldrig ville kunne gå helt galt for ham. Han er nemlig vokset op uden at mangle noget, for der har altid været råd til det hele. Han mener selv, at han både har været utrolig heldig og utrolig privilegeret. Han har aldrig været afhængig af at skulle tjene penge, så han har fri mulighed for at udfolde sig og fordybe sig i kreativiteten. Og det kan han takke sine forældre for. For Blachmans mor ejede en tøjkæde, og hans far ejede en radio-tv-forretning. Da Thomas Blachmans far var 20 år gammel, opfandt han angiveligt den første kommercielt automatiske telefonsvarer, og siden levede patent på opfindelsen. Blachman føler derfor ikke, at han har manglet noget i sin barndom. Thomas Blachman er i dag kendt for hans ærlige og direkte meninger, og kaotiske, men dog organiserede kommentarer til alt og alle. Og dermed følger så også hans hårde udstråling. Han er skaldet, går tit med solbriller, bærer oftest jakkesæt og er kendt for at være kold i røven. Men for cirka 30 år siden havde han en noget blidere udstråling. Han gik med briller, var mere afslappet i sin påklædning, og så var det muligt at spotte hår på Blachmans ellers nu helt skaldede hoved. Thomas Blachman har et helt specielt bånd til X-Factor. Han har indtil videre været med i alle X-Factor-sæsoner, undtagen sæson 3. Altså siden 2008 har man kunne se Blachman som dommer i X-Factor. Udover dette har han også indtil videre vundet som dommer 4 gange. Første gang i 2014, anden gang i 2018, tredje gang i 2019 og fjerde gang i 2020. Men hans tv-karriere som dommer starter ikke hos X-Factor. Faktisk så startede den allerede i 2003, da der dengang blev vist et andet program, der handlede om at synge sig til sejr, nemlig Idols. Selvom Blachman har dette stærke bånd til X-Factor, så var han alligevel ikke med i sæson 3. Og det er faktisk fordi Blachman og Remy blev uvenner undervejs i sæson 2, da Blachman havde dannet en gruppe ud af nogle deltagere, som Remy havde valgt fra, og derfor deltog Blachman ikke i sæson 3. Thomas Blachman har altid været grebet af musikken, og hans hjerte banker især for jazzmusik. Hans kærlighed for musik startede allerede som barn hos Blachman. Han var tæt knyttet til sin farfar, som var en meget musikalsk mand. Han spillede især russiske folkesange, og Blachman har altid følt, der var et bånd til de russiske rødder gennem musikken. Blachman studerede slagtøj på det kongelige danske musikkonservatorium, hvor han blev undervist af Hans Fulling. Og i 1981 tog Blachman som kun 17 år til USA for at studere på Berklee College of Music i Boston. Der fik han en bachelor i jazzkomposition i 1985. I 1987 dannede Blachman et band med navnet Page One, hvor han var trommeslager. Og der blev selvfølgelig spillet jazz. I 1988 udkom deres debutalbum Beating Bob Live.
Selvom Blachman har haft meget succes gennem livet, så er han stadig sikker på, at han om 400 år får et endnu større gennembrud som en død mand, end nu, hvor han er i live. Psst. Hvis du smider en kommentar ned i kommentarfeltet, har du muligheden for at blive dagens kommentar og komme med i næste video. Hvad venter du på? Skriv en kommentar! Ellers hvad jeg havde for denne gang. Smid rigtig gerne et like og klik også gerne på subscribe-knappen. Tak fordi du så med, og pas godt på dig selv.